Alexander Stealth, og den har altså nogle skader. Den har monteret alubæren på, og hvis man kører ind i noget med alubæren på, så får den altså knust nogle andre ting. I det her tilfælde, de to holdere, der holder selve alubærearmen. Og så mangler den også trækaksen, den har nemlig liggende lige her. Alt i alt så har den ødelagt tre dele, nemlig den der hedder 6588H03, 6588P100 og 6538H014, som er hængspinden. Så dem skal vi have skiftet. Og hvis I kommer med over en gang, så kan jeg lige vise, hvordan man skifter de her dele. Der kan godt være lidt luren ved det, og lad os prøve at se, om vi kan undgå alle faldgrupperne. Så hvis I kommer med herover, og jeg zoomer godt ind, sådan der, så kan vi komme i gang. Vi skal hele bagenden af bilen af, og det foregår faktisk ved først lige at løsne gearkoppet herned til. Sådan der. Man kan se, at der har været skruet ret mange gange i den her bil, den har fået lidt opgraderinger, og det er også rigtig fint. Den har haft det lidt hårdt, og nu skal vi se, om vi ikke kan redde den, så vi kan få Alexander Stealth ud at køre igen. Af med gearkoppet, af med de to skruer, som sidder heroppe, og noterer lige, at de faktisk er lidt længere end de fleste andre skruer, vi løsner på bilen. Så de to skruer, der er heroppe, dem skal vi altså ikke få smidt alt for langt væk. Dem skal vi lige sørge for at kunne genkende. Så der kan man se, at de er lige et muligt år længere end de skruer, vi normalt bruger i bilen. Så jeg smider det i bakken heroppe. Så skal jeg have løsnet alle skruerne, der holder den bagerste gearkasse hernede, og det er de to, som holder gearkassen her bagved. Sådan der. De to foran her. Og også de to, som sidder foran spurgearet helt hernede, løsner jeg. Og de er alle seks sammen længde, så dem kan man bare løsne af med rear bumperen. Så vender jeg lige bilen om igen. Og så løsner de to skruer, som sidder hernede og holder selve... Det er jo faktisk spurgear og kopper, der sidder hernede, men de skal have løsnet. Fordi så burde man faktisk med lidt mingelering lige kunne trække hele bagenden af bilen af. Hop. Sådan der. Der kommer hele bagenden, der kommer stumpen, som skal sidde heroppe under. Og resten af bilen, den kan jeg sætte lidt til side. Jeg kan lige pille centerkadangakslen ud. Ja. Sådan der. Sætter bilen lidt til side, fordi jeg skal arbejde på den bagerste del af bilen. Det gearkasse går af med den. Jeg skal nemlig herinde have skiftet, ikke man kan se det, men holderen herinde, den er godt bukket, så den skal altså skiftes. Og det samme skal jeg have gjort med den bagerste holder hernede. Den skal også skiftes. For at kunne komme til at skifte den forreste holder hernede, så skal jeg have løsnet spurgearet, så jeg skal have outdriven af. Der sidder en 1,5 mm pinolskrue herinde. Og hvis man får den ødelagt, så har jeg en helt anden video, der viser, hvordan man så må skære det hele op. Men det gik altså rimelig nemt. Af med dem, af med kuglelejet, af med spurgearet, ud med splitten, som sidder hernede, og af med skiven. Så tager jeg med en spidstang. Således. Så er der i hvert fald ikke noget, der bliver væk. Så kan jeg løsne de tre skruer, som holder hængspindholderen her. Og så skal jeg også kunne lige flå den af. Prøv at se, hvor skæv den er blevet hernede. Og det er sådan noget, der sker, når man har alubæren på, så får man altså det hele slået i stykker. Så skal jeg lige finde markeren til den her over. Jeg tror, det er fuldstændig den samme del, bare i blå. Alexander har sat lidt blå aludel på, så vi fortsætter i den blå stil. Så på med den nye blå del herude foran, og så spænder jeg bare lige skruerne igen. Sådan der. 1. 2. Og tredje skrue kommer her. Yes, sådan der. Jeg tror lige, jeg skifter batteriet her. Det ser ikke ud, som om det er alt for godt mere. Så nyt batteri i skruemaskinen. Og kan også lige skifte til den lidt større stjernebit. Så tror jeg lige, jeg tager, når jeg skal løsne de tre skruer hernede bagved. Og læg lige mærke til, at den midterste af de tre bagerste skruer ikke er så lang som de to ude siden. De er så rigtig, rigtig lange. Så dem skal man så lige sørge for at heller ikke have byttet om på. Så får man også lavet ged i det. Så kan jeg hæve hængepinden ud og hele hængepindholderen ud også. Og det går så lidt stramt det her, så der er ikke andet for end lige at få det ud med en spidstang, lige hjælpe det godt ud. Man kan også se, at den er lidt bukket den her, men nu skal vi lige skifte hængepinden over den ene side, så vi skifter den altså også i den her side, for den her er altså lidt bukket op i skraldespanden. Den, på med det nye mount, sådan der, spænde, første to lange skruer herude i siden. Og den sidste skrue herinde. Så skal jeg lige sørge for at have legnet trækaksen op, så trækaksen skal I ud ved hjulet, og også helt inde ved bilen. Sådan der. Så kan man lige få trykket hele bæren ind på plads. Sådan der, og det samme over den anden side. Den nye trækaksen lige herude ved hjulet. Hele vejen ind og få den til at fange ind ved diffet. På plads med trækaksen.
Nej, slutter røvet hele bæren. Sådan der. Så skal jeg to nye hængspinde i, og læg lige mærke til, at der faktisk følger sådan et par e-clips med til de hængspinde her. Dem skal jeg ikke bruge på stealthen. Det grad her passer til også til de her hængspinde her passer også til andre biler, hvor man hvor det vil være nødvendigt med med den her lille e-clips. Det er ikke nødvendigt på stealth-bilen, fordi at der bliver faktisk hængspindene holdt på plads af den bagerste kofanger, så når jeg skruer den her bagerste kofanger på, så kan man se at der er lige et par ører herude, som sørger for at hængspinden ikke kan falde bagud. Så nu fik vi skiftet hængspinden og de to holder til hængspinden, så nu kan jeg godt begynde at samle hele bilen igen, og det foregår ved, at jeg kommer skiven på her, den sorte skive ned over akslen. Så skal jeg have min lille split igennem, sådan der, på med spurgearet, sådan der, rumlaret, på med outdriven, og der skal jeg lige sørge for, at det sted, hvor outdriven har noget gevind, det skal jeg holde ned, hvor at akslen på på spurgearet har et lille fladt stykke, eller akslen til, hen over spurgearet i midten af spurgearet, akslen ind i gearkassen hedder det vel, den har et lille fladt stykke, så der skal jeg have stykket på med gevind, sådan der. Så da jeg spænder gevindstykket på pinolskruen ind på det flade, den flade del af akslen, sådan der. Så spænder det, ej se hvor lækkert det kører. De to ting kan jeg komme i skraldspand, den her bagkofanger skal jeg lige gemme. Sådan der, så skal jeg lige have hele bilen fundet frem igen, for at vi kan få den samlet, så skal jeg have centerkadakaksen hele vejen ind igennem bilen og have den til at fange outdriven herude foran. Sådan der. Og så skal jeg have den bagerste del af bilen. Den bagerste del af bilen minkeleder ind nedover, og det er faktisk lidt nemmere lige at løsne de to skruer, som sidder herude og sidder her. Skrum ikke helt ud, jeg løsner dem bare lige, fordi så er der lige lidt mere spillerum i den øverste del af gearcoveret. Så jeg skal have hele bagenden og tandhjulet smidt ned over der, hvor det nu hører hjemme. Og så skal jeg have outdriven til at ramme trækaksen herinde i midten, så det hele bliver samlet. Det er sådan et 3D-puslespil, kan man kalde det. Og nu faldt den faktisk ud foran, så der er ikke andet for end at gøre det hele forfra. Tilbage med outdriving i den forreste del af bilen, sådan der, fange den med fingrene, sådan at når jeg drejer på forhånden, så drejer centerkadangakslen herinde, så holder jeg lige centerkadangakslen på plads, mens jeg skal have den bagerste del af bilen ned over holderen til gearcoveret, coveret hernede, op, sådan der, og jeg skal have den til at fange den bagerste del af bilen, og så centerkadangakslen, man mangler lige en ekstra hånd her. Sådan der, og jeg vil lige få den til at fange hernede. Så. Ikke mere bøvl med dig nu. Sådan der, så fangede den, kunne hjælpe med. Så er der nemlig gang i, så har den fanget outdriven hernede bagved og ude foran. Og det er altså sådan noget med, at man lige skal have det til at sidde rigtigt. Og det kan godt tage lidt tid at få de ting til at lige at lege ordentligt op. Så får den lige på skruer til at holde gearkassen. Først de to herude. Sådan der, så skal jeg have den bagerste kofanger lige smidt på. Sådan der. En af to skruer der. Så skal jeg have lige to skruer i holderen til spurgivet herinde. Sådan der. Vi har det legnet ordentligt op. Sådan der, så kan jeg vende bilen om igen. Så skal jeg have slidet den øverste del af spurgearcoveret ind over på plads, sådan der. Og vi skal lige have et par skruer. Og det foregår ned igennem her, det er med den lille stjerneskrue. Sådan der, og over i den anden side. Så er Alexanders bil også efterhånden ved at blive helt igen. Hov, den stak af, så den skal vi altså lige på plads. Sådan der, så kan jeg spænde de to skruer, som sidder her forrest i topdækket og nede bagved i topdækket. Så er der den her lille trekantede ting, den skal vende med den store, den brede del af trekanten bagud og den spidse del af den trekantede form foran. Sådan der, ned på plads, vipper ned på plads med vingeholderen. Så mangler jeg bare lige de to lange rundhovedskruer, som skal hele vejen ned igennem vingeholderne, hele vejen ned i gearkassen.
Sådan der, og... Sådan der, whoops. Sidste stump, der skal på plads, det er selve coveret til pinongearet. Trykkes ned på plads, sådan der. Og så skal det egentlig bare lige have spændt skruen, som holder det lille cover. Sådan der. Så er der igen liv i Alexanders Stealth X09. Wow, det var en hård tur, men det giver altså mere arbejde, når man kører med alubærearmene, fordi tingene knækker altså noget nemmere. Det kan ikke give sig, så det siger altså knæk med det samme, og så er der ikke andet for, end at komme til at skrue. Men nu er den til gengæld også så klar